Miljus, du er rigtig klog på fodbold, så hvem anden end dig skulle kunne svare på det her spørgsmål? Hvordan kunne det gå så galt? Jeg tror ikke kun mig, der kan svare på spørgsmålet. Jeg tror, det er alle sammen faktisk. Vi har bare ikke kunne formå at præstere. Vi er bare ikke gode nok. Vi er ikke taget sammen til den her turnering. Man kan sige, at I taber 1-0 til Lægården i gruppespillet, som nu er i finalen. Føler du, I har været med i kampene? Ja, jeg føler, at vi er med i alle samtlige kampe. Så er det bare, at vi skal lære at prikke den ind i mål, og det er vi ikke særlig gode til. Nej. Det går lige. Men hvad synes du så om turneringen som helhed? Jeg synes, det var et fantastisk arrangement der. Jeg synes, det er fedt at se andre rigtig gode hold spille fodbold over for hinanden. Blandt andet BGI og Signe, sådan nogle pigehold der. Det var sjovt at se sådan nogle. Føler du selv, du har været en af de bedre spillere her ved stævnet? Nej, jeg synes ikke, jeg var en af de bedre spillere. Nok mere at sige, at jeg var en af dem, der har lagt på mit niveau. Ikke mit bundniveau. Kunne godt være bedre, det indrømmer jeg gerne selv. Hvad synes du så om maden, vi har fået her at spise? Har det været nok? Har det været for lidt? Nej, jeg synes, det har været helt rigtig mad, vi skal have. Lige fra morgenmad til aftensmad til frokost, det har simpelthen været, det var så rigtig godt. Vi har fået en is efter hver aftensmad. Har det været for lidt, eller? Ja, jeg synes, vi skal have lidt for is, det kunne være godt. Fordi at spise sportsfolk, vi elsker sgu da nogle søde ting. Så er en is, det er lidt for lidt, men det er da godt at få noget køle ned i halsen. Pigerne her fra VG, de er også med i turneringen. De spiller faktisk lige nu her bag os. Hvad har du at sige om dem? Jeg synes, pigerne de har præsteret rigtig flot. De var ikke vurderet som dem, der skulle gå videre fra deres pulje, fordi det var en hård pulje, de havde. Og det må jeg faktisk ende om at sige, det har de faktisk gjort rigtig godt. Så hvis vi lige slutter af med dig selv, har du så noget, du vil sige her til sidst? Jeg er skuffet over mig selv. Jeg er skuffet. Jeg synes godt, jeg kunne have scoret 3-4 mål i den her turnering. Og så er jeg også træt af, at vi ikke vinder over Lægården, som nu står i finalen nu. Det er noget lort. Tak herfra.